Rigtig dejligt. Som jeg har sagt derinde, så er det jo dejligt, at I gider at komme sådan søndag morgen. Så er vi sparket i sig det hele. Vi startede Klub Frivillig, efter vi har været til DM i foreningsudvikling. Og på det år, vi så har kørt nu, faktisk i dag, der har vi fået 65 registrerede frivillige. Der var 25 førhen, som var tordenskjoldsoldater, så det er en forøgelse på 40 medlemmer, som nu er registreret. Vi ved, hvad de kan lave og alle de her ting. Det, der motiverer mig, er, at man gør en forskel, og det, at man kan se, at der sker nogle ting, som ikke var sket, hvis man bare var kommet til en tilfældig søndag og var samlet en 5-6 gutter til lige at gøre klar. Nu har vi renoveret skur, og vi har lavet nogle huske til at gøre klar op på vores førsteholdsbane, og det gør, at man kan se, at der sker noget. Jamen altså, jeg bliver jo glad, når jeg kommer herop, og selv man skal gøre rent og lave nogle lidt kedelige ting, men når folk kommer her i godt humør, jamen så får man også lyst til at hjælpe til. For foreningen betyder det at have dem oprettet Conventus, at vi har meget bedre styr på, hvem det er, vi har. Conventus er DGI's styresystem, hvor du både har en regnskabsfunktion, og du har et medlemsregistreringsfunktion. Det kan også mange andre ting, men for os så bruger vi dem til medlemsregistrering, og vi bruger det til at lave regnskab. Den står der. Kom og køb nogle venner, Morten. Vi kan gå ind og skrive ned, hvad de har lavet før. Vi kan gå ned og skrive, hvad de er gode til, og det gør, at når vi for eksempel har en klargøringsdag, hvor vi skal have flyttet mål og alle de her ting, så kan vi se, hvem der har været med sidst. Vi kan se, at vi skal bruge nogle håndværkere, og så kan vi pointe dem ud og ringe til dem personligt. Og det gør jo meget nemmere for os at finde de rigtige mennesker til de opgaver, vi skal have. Så vi skyder ikke med spredhavl, men sigter mere på dem, som vi egentlig gerne vil have til at komme. Man kan det jo altid om det der med, at man melder sig lige til et eller andet, men så er det hele armen, de tager, ikke? Selvom man kun lige vil give en lille finger. Og det sker ikke her, fordi man booker sig kun til det, man har orker og det, man har tid til at gøre. Og vi er ikke ude at spille kamp som sådan, men vi er jo på. Og vi husker selvfølgelig også, når vi har haft sådan en rengøringsdag eller en klargøringsdag som i dag, at vi husker at hygge, og vi sidder og spiser noget mad, og vi siger tak for kampen. Så det er lidt som et fodboldhold bare uden for banen.